sind. Friede Andersen! Godmorgen, skat. Godmorgen. Morgen. Er du allerede oppe? Nå, jeg troede sgu så længe her til morgen. Ja, det troede jeg også, men så vågnede jeg af en eller anden grund. Glædelig jul, skat. Glædelig jul. Jeg er morgen med om lidt. Mm. Har du pyntet træet smukt? Ja. Du, jeg har taget en beslutning. En meget, meget vigtig beslutning. I år skal hele familien være søde ved hinanden hele julen. Det lyder godt. Så får jeg måske også den silkekjole, jeg ønskede mig. Ja, selvfølgelig. Jeg tror, der er den røde, store røde pakke der. Ej, du skal da ikke sige det. Så er der da ikke nogen overraskelse. Nå, jamen, så giver vi den til Max. Du kan tro, han bliver overrasket. Ej, altså, hvem fanden kan finde på at forstyrre julefejen en højhellig juleaftens dag? Dag. Tak, Susanne Madsen. Tak. Glædelig jul! Altså, nu må der altså snart være nok med den bestikkelse. Hvor mange æsker chokolade har du nu fået? 22 med den der. Nå. Ja, det er mørk chokolade det hele. Du, hvad er der blevet af de der små skumfiduser, som var så lækre, du plejede at få? Jamen, dem får man kun, hvis man sidder ved kassen. Vi chefer for chokolade. Ja, det er det, jeg altid har sagt. Du skulle aldrig have taget det job. Har du tænkt på, skat? Det er første gang i 8 år, vi slipper for at danse rundt om juletræet med en masse halvfulde mennesker. Ja, det er jo din familie, du snakker om, men du har ret. Ja, jeg har også glædet mig til denne højtidelige jul, denne sjældne jul, bare dig og mig og børnene. Susanne! Mås! Se her, kleinerne. Her er rødkål. Altså, nu håber jeg, jeg har lavet nok, ikke? Og her er den stjerne, vi plejer at have i toppen af træet. Søde kisser, hvad laver du her? Hvorfor er du ikke sammen med din familie på Lanzarote? Da jeg havde købt alle julegaverne, så havde jeg ikke råd til nogen flybillet. Og derfor så er jeg så glad for, at jeg kan være her hos jer. Jamen, det er okay, ikke sandt? Selvfølgelig skal du da være her hos os. Du er jo en del af familien. Ja, ja, det er kun jul en gang om året. Det var sødt af dig, Mogens. Ja, ja, selvfølgelig er det sødt af mig. Du, hvad koster den flybillet? Altså, Mogens, hold nu op. Du og jeg har da altid haft det godt sammen, ikke sandt? Ja, ja. Hvorfor sælger du ikke dit hus og flytter herover en gang for alle? Satans, hvad er klokken? Lidt i 10. Hvorfor det? Er det ungerne? Nej, nej, skide værd med ungerne, men der er Disneys juleshow om 5 timer, og jeg skal have ordnet antennen. Nej, vi skal i kirke klokken 3. Det gør vi altid i min familie. Nå, hvis du vil i kirke, så må du tage til Lanzarote. Her i familien holder vi en rigtig god gammeldags dansk jul. Ja, vi ser fjernsyn. Nemlig. Max, hvis du tager flere af de frikadeller, slår jeg dig ihjel. Det må du ikke. Man skal være sød hinanden, når det er juleaften. Okay, så slår jeg dig ihjel mellem jul og nytår. Læg så den frikadelle fra dig og hjælp til. Du kan folde de her servietter. Hvornår kommer Line hjem? Når hun har solgt sine lodsedler en gang til påske. Se, jeg synes, det er utroligt, hvad hun gør for sin rideklub. Det synes naboen ikke. Hun har ringet på hos hende flere gange om dagen hele december måned. Nu smider de skrald efter hende. Jamen, hvorfor dog det? Det er da spændende med lotterier. Tænk på alt det, man kan vinde, hva'? Ja, første præmien er et bisel. Nå! Hvem er den skyldige? Jamen, du godeste, er der sket noget? Hvem har sat ham her ud i kulden for at dø? Ej, jamen, vi var da enige om, han skulle stå ude i haven i år. Nej! Han skal være sammen med os. Vil du måske bruge dig om at stå i sne til knæene i 10 graders frost? Ej, Mogens, nu er jeg altså ikke af gips. Jamen, det er han da heller ikke. Det er ikke der Heidelberg-porcelæn, du. Gud, det minder mig om mine forældre. Var de dværge? Nej, men de havde også sådan en stående i haven. Der kan du selv høre, Mogens. Nisser skal stå i haven. Han var ingen nogen nisse. Det var Torvald. Torvald? Ja, min far han var vild med Torvalds Stavning. Ha. Har du hørt det, Mogens? Måske skulle vi have Peter Smeichel stående derude med et haveblus i munden. Af hensyn til julefreden vil jeg undlade at svare.
Det er nok til mig. Ja, nu ikke mere bestikkelse, skat. Det her, det er et hæderligt hjem. Mås, vil du have en? Ja, tak, Kissa. Lad mig se, det ser da godt ud, hva'? Se, hvad for en skal vi tage? Det er jo ikke helt... Tag nu! Ja, vi nupper den! Ja, du må undskylde, jeg var lidt sur før, Kissa, men Susanne har ret. Du hører også til familien. Mener du det? Selvfølgelig gør du det. Du kan starte med at støvsuge ovenpå. Hvad sagde jeg? Ikke mere bestikkelse? Det er ikke bestikkelse. Det er en røget skinke. Bankens kunder viser deres påskyndelse. Max, hæng lige ned i kælderen. Påskyndelse? Ja! Jamen altså, Mås, alle mennesker er glade for en god skinke, ikke? Hele systemet er jo pillrødent. Alle snyder hinanden. Bankerne udnytter de små virksomheder. Virksomhederne udnytter forbrugerne. Forbrugerne bliver nødt til at bestikke bankcheferne. Skal jeg trille overhead-projekterne frem, Mås? Jamen, jeg siger bare, det er synd, at det hele altid handler om penge. Hvor bliver alle de hæderlige og retskaffende mennesker af? Ja, de er jo nok blevet kvalt i juleglæden, tror du, ikke? Mm-hmm. Hvor er min lille ven? Her, far. Det er snapsen, jeg snakker om. Jeg har ikke købt nogen snaps. Del om. Jamen, vi blev enige om, at du skulle købe den i år, fordi jeg altid glemmer det. Nej. Vi sagde, at det ender med, at det bliver mig, der kommer til at købe den, fordi du altid glemmer den. Det var det, vi sagde. Nå, men nu har jeg altså glemt det. Altså, jeg stikker over og ser, om jeg ikke har noget derovre, der kan bruges, ikke? Jeg hader kakaolikør til karisil. Hvor er I fantasiløse. I tør da aldrig prøve noget nyt, hva'? Ah, det skal du nu ikke sige. Der er for eksempel heller ingen sylte i år. Nej, det har du selv set. Hvad sagde du? Jamen, der er jo ingen af os, der kan lide sylte. Jeg gider altså ikke stå her og lave sylte hver eneste år, når den alligevel aldrig bliver spist. Det er sgu da lige meget. Skal der bare være der? Hvad fanden er meningen? Der er ingen sylte, der er ingen snaps. Skal vi overhovedet ikke have jul? Jamen, det skal vi da. Jeg forstår da bare ikke, hvorfor det absolut skal være på den samme måde hver eneste år. Jamen, det er jo det, der er meningen med det hele. Det skal jo være på samme måde, ikke? Julen er den eneste dag, hvor man præcis ved, hvad der sker. Nemlig 8 timers ulydelig venten på gaverne. Ja, ja, men ikke i år, Max. I år, der skal vi sidde og hygge os med hinanden hele dagen. Hej, så er I hjemme igen. Der røg den hygge. Er I klar over, at jeg har solgt 12 lodsedler til? Det var da godt. Så slipper jeg for at købe flere. Nej, der er 31 tilbage. Nej, jeg køber altså ikke én til. Jeg har købt 40. Men du har da vundet masser af præmier. Det har jeg da ikke. Jeg har vundet 10 numre af min hest. Og jeg synes altså ikke, det er et godt blad. Jamen, du sagde selv, at man skal være gode ved hinanden, når det er jul. Stop. Line, nu må du ikke misbruge det kristne budskab. Vi holder jul for at fejre Jesu fødsel. Så enkelt er det. Susanne, hvad fanden skal vi gøre uden snapsen? Har du ikke noget aftershave? Kisser, kan du ikke smække silden på bordet, så vi kan komme i gang? Bliver du færdig med antennen? Ja, mangler bare lidt justering. Du mener montering. Du først have lidt mad, uden mad og drikke og så videre. Hvad med mine lodsedler? Ja, nu skal din far købe nogle sedler. Kom her, så julefreden kan sænke sig over det lille hjem. Sådan. Nej, hvad det... Wow! En anden præmie! Haha! Sikke en julegave! Hvad har jeg vundet? Et fjernsyn, en bil? Du får en rideteam. Tillykke, skat! Nå, så kan vi spise. Mogens, hvad vil du have at drikke? Citronvand eller nisseøl? Det er der fra forrige jul hos min mor og far. Nej, hvor ser det hyggeligt ud. Er det ikke dejligt, når hele familien er samlet? Jo. Ja, det er nu ikke familien, det er eftersøgningsholdet. Vi tog et glas gløgg sammen, inden vi gik ud og ledte efter Mogens. Jamen gud, var han blevet væk? Ja, han var gået ud for at finde det perfekte juletræ. Nå, jamen det kan også tage sin tid. Mhm. Især hvis man leder på stranden. Ved du hvad, Susanne? Jamen, jeg misunder faktisk talt dig i Mogens. I har fundet den kemi, der gør, at I kan blive ved at være forelsket i hinanden. Hvad er der en hemmelighed? Ja, luk øjnene og tænk på noget andet. Hold nu op. Sig mig, hvad er det allerbedste ved Mogens? Du mener, helt alvorligt? Det bedste ved Mogens? Jo,
Det er, jeg ved, at han elsker mig og ungerne over alt på jorden. Susanne! Sig til dine rønne unger, at de skal lade en snedmand være! Hvad for noget? Kom nu bare ind, ikke? Der er Disney juleshow om et øjeblik. Hvad? Hvorfor har du ikke sagt det? Så, Max, Line, kom ind. Der er Disneys juleshow. Vi vil skide på Disneys juleshow. Hvis I ikke kommer ind nu, så er der ingen gaver. Hvorfor kan vi ikke bare optage det? Optage det? Der er Disneys juleshow en gang om året, og det er nu. Hvorfor købte du den video, om jeg må spørge? Alle mennesker har video. Far kan ikke finde ud af den. Kom nu ind og sæt jer og vær lidt søde, ikke? Hvad er det for noget flimmer? Hvid jul. Eller antenne, der ligger i havegangen. Max, ud i haven. Skynd dig. Kom. Ud i haven. Kom. Nej, nej. Kom. Kan vi nu ikke bare... Shhh. Kom, Max. Skynd dig. Så, afsted. Ja. Så. Det er godt, Max. Lidt til højre. Nej, det er for meget. Det er de samme film hvert år. Ja, men det er jo det, der er meningen. Det skal jo være de samme film, ikke? Max! Lidt mere til venstre! Kunne I forestille jer en jul uden Bambi eller Chip og Chap eller Jesper Forkylde? Og der er der stort tuder, når Askepot får sin kjole. De små mus, du. De ved, hvad næste kærlighed er. Der kunne I lære noget. Jeg fryser! Ja, det er godt, Max! Nu er den der! Hold den der! Hold den! Traditionen tro skal vi på en tur til Disneyland med Anders Anders. Husk lov. Synes du, det er rimeligt, at din 10-årige søn står i sne til knæene og fryser, mens du sidder og ser Disney-show? Shhh! Begynder nu! Ud med Bambi. Hvad? De har byttet rundt på det! Bambi før Shiba Shack! Jeg må sgu da ikke byde Disney! Nej! Sandt. Max! Der er mere grød, Max. Nej, det er ulækkert. Hvorfor tror du egentlig, vi kun spiser den gang om året? Juleaften spiser man risengrød. Hvad er der, Kisse? Hvad tænker du på? På jer. Jeg tænker på, hvor vidunderligt I har det sammen. Se, jeg har jo altid troet, at man skulle forandre sig hele tiden. Men I gør nøjagtigt det samme år efter år. Og I nyder det. Og hygger jeg med det. Det synes jeg er smukt. Oh. Ej, det lyder så trist, Kisser. Sådan er det da ikke. Nej, sådan ser det måske ud på overfladen. Men her i vores hjem, der blæser forandringens vinde. Nemlig, sidste sommer flyttede far havemøblerne fra forhaven om i baghaven. Jok, hvad er det? En flæskesvær? Ja, jeg kunne lige finde mandlerne. Så! Tillykke! Kan jeg vide, om julemanden kommer i år, hva'? Vi kan da spørge ham. Han sidder jo her. Hold op. Line skal snart i gymnasiet. Og Max, han har ikke troet på julemanden, siden han var 4. Må jeg lige gøre opmærksom på, at der er mere mellem himmel og jord, end mennesker kan forklare. UFO'er, sjælevandring, nisser og trolde. Ja, skal vi gå ind til juletræet? Tag godt med tøj på. Det er koldt udenfor. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Her har du en 20'er. Så kan du gå ned og købe avisen. Spillemand, spil lystigt op. Nu begynder dansen. Det kimer nu til julefest. Det kimer for den høje gæst. Altså, hvor bliver han af? De har nok ikke flere viser. Hvorfor skal han absolut klæde sig ud hvert år? Jamen, jeres far gør det for jeres skyld, så jeg har en god barndom at tænke tilbage på. Det er for sent. Ej, Line, nu skal du være sød. Det er jul. Susanne, hvad har du ønsket dig til jul? En silkekjole. Det er den røde pakke, der ligger der. Altså, hvorfor kommer han ikke? Måske skulle vi organisere en eftersøgning. Ej, nej, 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 nej. Nu giver vi ham en chance til. På loftet sidder nissen med sin julegrød, sin julegrød, sin julegrød. Der er han.
Hvem kan det være på en juleaften? Det er nok pejlevognen. Husk nu at se rigtig overrasket ud, ikke? Nej, julemanden! Kom dog indenfor! Det tog sin tid, hva'? Løb rensdyrene ind hos Sørensen og fik sig et lille glas gløk. Findes der nogle artige børn i dette hjem? Det tror jeg ikke. Vi er blevet opdraget af Mogens Madsen. Jeg forstår slet ikke, hvad du siger, unge mand. Jeg spurgte, om der fandtes nogle søde børn i dette hjem. Sig nu ja og få det overstået. Ja. Det var godt. Nå. Ja, nu skal vi se, om der er nogle gaver i vores aftespændende. Jo. Min sanden. Den første gave her er til en, der hedder Kisser. Er Kisser til stede? Jeg sidder her, Mås. Julemand! Han, til en sød og hjælpsom pige, hvor man findes hendes lige. Glædelig jul fra Lenin. Line. Nå, Line, når står der det? I tak, søde julemand. Tak, tak. Det var godt. Nå, skal vi se, om der er flere gaver. Jo, min sanden er der så. Den næste her er til, hvad står der her? Til Susanne. Når du laver mad i ovnen, brænder du dig alt for tit. Men disse her kan hjælpe klovnen, for det er et par gode grydelapper. Ja, man kan tydeligt se, det er Kisser, der har rimet. Tak, julemand. Du skal ikke læse vores vers. Du skal blive ved og stå henne i hjørnet og sige, ho, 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 i min familie. Jeg vil skide på din familie, Kisser. Mor, julemanden banner. Mhm. Nå, det er nok den lille Max. Ja, julenisser siger, at hvis han ikke passer på, så får han ingen gaver i år. Så vil du hyse dine nisser og sige, at jeg allerede har set min mountainbike ude i garagen. Kom så med den næste pakke. Ja, jeg tror, den næste pakke er til Line Madsen. Jeg har hørt, hun ønsker sig en hest. Jamen, ikke har du en i sæk? Nej, det tror jeg nu ikke, men ser ud til at være en lille konvolut. Ja, ingen hest og ingen fole. Kun en måneds ride skole. Yes, ridelejr. Tak, mor. Tak, far. Julemand! Ja, det er en skam, jeg ikke får lejlighed til at træffe jeres far. Jeg hører, han skulle være et prægtigt menneske. Men han knokler sikkert i sit ansigtsved, for at I kan sidde her og hygge jer. Ja. Nej, han sidder ude i haven og læser avis. Ja, nu tror jeg ikke, der er ret mange gaver tilbage, så må jeg vist komme videre til den næste lille familie. Hov, hvad med mig? Ja, farvel, farvel og fortsat god jul. Fortsat god jul. Kør forsigtigt, julemand. Nå. Er alle glade og tilfredse? Ikke mig. Nå, hvorfor ikke det? Hvor min mountainbike? Ej, jamen Max, du fik da så mange julegaver sidste år. Jamen, så må du da lege med nogle af dem. Jeg tror lige, jeg glemte en enkelt gave. Jeg tror min sanden også, at den er til Max. Lad os nu se, hvad står der her? Hvad står der her? Ja, til Max, vær forsigtig, vågen og kvik i den farlige trafik. Mor, der er godt på vejen og se dig for. Gør I grin med mig? Ja, nu tror jeg ikke, der er flere gaver. Men jeg synes, jeg så noget, der lignede en tohjulet traktor ude i haven. Jeg kunne lige se, hvad det var. Yes, jeg vidste det! Jeg går over til Louise, hun bliver enormt misundelig. Måske forkæler vi vores unger for meget. Du forkæler den. Jeg synes, de kunne have nøjes med en jo-jo vær. En jo-jo? Nej, se! Ej, Mogens. Købte du ikke den bluse, vi aftalte? Ej, det er så kedeligt med bløde pakker. Ej, det er næsten alt for meget. Den skal du have, Kisser, færdig. Den manglede da bare. Ja, hvad er der? Sommetider kan jeg faktisk godt lide.
Max, hvis jeg ændrer et videokamera, giver du så lige at gentage det? Okay, så vil jeg også have min 20'er igen. Ja. Det var så den juleaften. Jeg synes efterhånden året går så hurtigt. Tænk så, ved du hvad, jeg har læst i avisen, at der kun er 3.000 år til solen eksploderer. 3.000 år? Jamen det er jo ingenting. Nej, det er lige før man bliver helt stresset, hva'? Skal vi ikke tage en kop kaffe til, inden det brager løs? Da jeg var barn, så sagde min moster altid, man skal leve hver evig eneste dag, som om den er den sidste i ens liv. Munter dame. Hvad er hun? Børnepsykolog? Nej, hun er langturschauffør. Ja, det var hende, der kørte dem til lufthavnen alle sammen. Nå, kan jeg vise, hvad de laver nu, hva'? Tror du, de ligger og steger i solen? De hader solen. De tager kun derned for at danse og drikke. Onkel Hans, han er den vildeste. Han kan blive ved i dagevis. Ved du, hvad vi kalder ham? Vildsvinet. Nej, de... Ja, det er godt, man ikke er julemand hver dag. Åh, min skat. Julefreden sænker sig. Tak for en dejlig dag, julemand. Ja, bare dig og mig og børnene. Ja, og kisser selvfølgelig. Men der var nu en, jeg savnede. Hvem? Snapsen. Kisser, der er nogen, der gerne vil tale med dig. Hvad siger du? Da-da! Onkel Hans! Er det her, der er fest, hva? Kom bare, hun er her! Nej! Nej! Jeg troede, I var på deres rute. Ja, ja, nej. Flyet blev aflyst. Maskinskade. Så nu fejrer vi julen her hos dig. Så hvem er det? Ja, det er Mogens og det er Susanne. Det er dem, der bor her. Nå, jamen det er da okay. I må godt være her. Værsgo. Det er jo kun jul en gang om året, ikke? Kære fjern, det er træ, så vi kan komme til at danse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun to ride to sing in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits burn. What fun it is to ride. Jeg har fået en julegave af Onkel Hans. Nå, hvad har du fået? En rød Aalborg. Nå, det var da godt. Skat. Glædelig jul. Glædelig jul? Ja, den stille og rolige familiejul må nok vente til næste år. Ikke tale om. Nu lader vi dem danse lidt. Så ringer vi efter politiet.